Så med kameraet tør på strøm. Det her actionkamera er ikke særlig godt til at filme med. Det er ligesom at være nærsyn, men jeg er ikke færdig med at lige få strøm på. Det oplader heldigvis under en time. Så klokken er 5 minutter i 1. Så jeg vil fortsætte efter klokken 12:30, så der kommer mere strøm på. Vi vil lige tage en halv times pause så. Lige luft ud, mens. Åben her. Nej, sådan en her Jumbo Jet, sådan en Boeing 747, er jo super godt fly, fordi der er fire motorer, fire motor på. Og fire motor i forhold til den på to, det er jo dobbelt så godt. Det er dobbelt så godt at have fire motor på fly end to. Men det koster altså også dobbelt så meget at vedligeholde. Sådan nogle jetmotorer er meget kostbare. Det koster rigtig mange penge at vedligeholde. Og så er det bare på også meget mere luftmodstand jo. Der er meget mere luftmodstand på et fly med sådan fire kæmpe motor end have et fly med to store motorer. Der er mere vægt og luftmodstand. Det vil sige, brændstoføkonomien bliver jo så lavere så. Altså de der flyselskaber bliver nødt til at tage hensyn til økonomi. Jeg skal lige ud og lens. Så jeg vil lige begynde at uploade mit danske video her. Så nu skal lige ud og lens. Den her flyver til London, Frankfurt til London. Men det, man kan ikke se den, der er dårlig kamera det her. Så den er ved at være ude ved kysten, og ved at flyve over Holland. Den er ved at være ude, og man kan selvfølgelig gå ud af det der 3D view, kan man se hvor man er henne. Nej, der er ved at være den over Holland. Den er der, engelsk kanaler her. Holland ryger nord syd for Rotterdam. Og den skal til London her. Fløjer dernede fra. Så har ikke noget at gøre med mit boring. Jeg laver bare lige sådan en lille ekstra video. Den uploader jeg også som lidt. Jeg kan faktisk se, vi kan se, det er sådan en Lufthansa Airbus 320. Den kan altså flyve fra Frankfurt til New York, hvis den har lyst til det. Der er under 6.000 km. Den kan flyve 6.500 km. Fra Frankfurt til New York var det, jeg ved ikke hvor langt der var. Der har været cirka lidt under 6.000. Jeg skal lige ud og lente.
så er jeg tilbage. Så de der flyveture her i Europa, der, de er altså mega små, mange af dem. Det er under 1000 km, sådan nogle vildt små ruter. Så den er allerede der, men jeg skal lige, jeg vil oplade. Jeg skal lige have en halv time strøm på, så vi fortsætter en halv time. Jeg vil lige starte med at oplade. Så nu fulgte vi den her persons skyld. Så har jeg ikke noget at gøre med min bror. Jeg vil lige starte med at oplade den her. Så har jeg været syv mapper klar. Det sparer sådan lidt pausevideo, når jeg har opladet mit videokamera. Så er det optaget 9 minutter. Jeg har ikke noget at gøre med... det er de der diger og sådan noget. Så jeg skal simpelthen fat i den der Microsoft Flight Simulator 2020. Kan man simpelthen flyve den ens kanal. Jeg skal lige tjekke min mobil. Der er ikke noget. Jeg vil lige tømme hukommelseskortet på den anden der.
Så kom til skoven. Det er kommet så kort tilbage i kameraet her. Så er vi klar. Skal lige nå strøm på. Nej, jeg er ikke klar, fordi der er ikke noget strøm på kameraet. Men hukommelseskortet er klart, men det er lavet op vildt hurtigt. Skal vi have nogle flere folder? Lad os lave 10 folder så. Så skal vi lave 3 folder mere. Så der er sådan her en hel dag, når man laver så mange videoer som op på TV, så er det sådan her hele dagen fra 9 morgen til 12 midnat. Så er der 10 folder nu, så vi starter med at uploade de 4 første.